Sunday, Sofie, Stine og Line, og vi har valgt at lave et projektarbejde om sygdommen hæmokromatose. Der er to typer af hæmokromatose. Den arvelige sygdom, som hedder hereditær hæmokromatose, eller HH, og den sekundære hæmokromatose, som forekommer via kost. For meget jernindhold i kost. Hereditær hæmokromatose er en arvelig sygdom, som forårsager et jernoverskud i kroppen, som skyldes en øget jernabsorption fra tarmen. Genetikken bag hereditær hæmokromatose. HH er en autosomal, det vil sige ikke bundet til et bestemt køn. Samtidig er den også recessiv, som hænger sammen med, at sygdommen er homozygot, hvilket vil sige, at man skal arve et sygdomsgen fra begge sine forældre for at udvikle sygdommen. Sygdomsgenet hedder HFE og sidder på det 6. kromosom, hvilket så vil være den afvigende karyotype hos den sygdomsramte. For at udvikle sygdom skal man have en mutation kaldet SYS282-tyr-mutationen på det førnævnte HFE-gen. Denne defekt eller mutation gør, at jernophobning, som kendetegner hæmokromatose, finder sted. Vi har valgt at lave en stamtavle over familien Hansens 3 generationer. Og som man kan se, så har manden i den første generation et HFE-gen, det vil sige, at han har et og er heterozygot, mens at kvinden har 2 raske gener, og hun er altså homozygot. Og de får så 4 børn, hvor at 2 af de børn arver farens syge gen. Hvis man kigger på den 4. familie i anden generation, så finder den her pige en mand, som også har arvet et HFE-gen, et sygt gen, og de får så et barn, som så arver begge de her gener. Og fordi at barnet bliver homozygot og har begge de her gener, så udtrykker barnet sygdommen og er syg. Vi har også valgt at lave 2 krydsningsskemaer over generation 1 og den 4. familie i generation 2. Generation 1's krydsningsskema ser således ud. Og her kan man se, at manden er heterozygot, hvilket vil sige, at han har et rask gen, som er stor H, og et sygt gen, som er et lille h. Mens kvinden har 2 raske gener, og altså, ja, det er H og store H, store H. Når man så har lavet krydsningsskemaet, kan man se, at 50% af børnene vil være raske, og altså have genotypen store H, store H, og altså fenotypen rask, mens at de andre 50% vil være bærere og have genotypen store H, lille h, og altså også være raske, men bare have sygdommen i sin krop. Den 4. familie i generation 2's krydsningsskema ser således ud. Og der kan man se, at både manden og kvinden er heterozygote og har et rask gen og et sygt gen. Og når man så har lavet krydsningsskemaet, kan man se, at 25% af børnene vil være raske og have genotypen store H, store H. 50% af børnene vil være bærere og have genotypen store H, lille h, mens at 25% af børnene vil have genotypen lille h, og altså udtrykke sygdommen hæmokromatose. Udbredelse af hæmokromatose i verden. Hereditær hæmokromatose er mest udbredt hos den kaukasiske, som er hernede, eller den hvide befolkning i Nordeuropa, hvor omkring 1-300 til 1-400 er bærere af sygdommen. Hos den sorte befolkning i verden er det kun halvdelen af dette antal, som er bærere af sygdommen. I Danmark er omkring 1-400 bærere af hereditær hæmokromatose, og faktisk er HH den mest udbredte arvelige sygdom i Danmark. Symptomer på HH erkendes faktisk først i 40-60 års alderen, og dermed også senere hos kvinder, da de er vant til at have det her naturlige udslip af jern i kroppen i forbindelse med deres menstruation. Symptomerne på HH er træthed, hårtab, ledsmerter og ledhævelser, potensproblemer og manglende sexlyst, rytmeforstyrrelser af hjertet og mavesmerter. Hvad kan HH medføre? HH kan medføre skrumpelever,
sukkersyge, lavt stofskifte og svind i testiklerne og lavt indhold af kvindelige kønshormoner. Sukkersygen, de rammes af, er ikke normal sukkersyge, men sukkersyge, der hedder bronchediabetes, der også medfører, at din hud bliver. Behandling af hereditær hemokromatose er noget, der kaldes overladning eller blodtapning. Den her blodtapning gør, at det øgede ferritinniveau, som er hjerneophobningen, bliver sænket. Hvis man opdager sygdommen, før den har skadet dine organer, så skal du kun have den her overladning, som der forekommer regelmæssigt. I starten er det 1 gang om ugen, og senere hen så bliver det 2 gange om året, og så videre også. Men hvis det først bliver opdaget efter der er kommet skade på organer, så skal der selvfølgelig stadig laves den her overladning, men samtidig skal behandling af disse skader også laves. Som for eksempel hvis du har fået sukkersyge, så skal du have insulinbehandling. Så er fjernelse af et foster med hereditær hemokromatose okay? Sygdommen er ikke nødvendigvis livsfarlig. Man skal gå rundt med sygdommen i mange år, uden at få nogen form for behandling, for at den kan udvikle sig til at være livsfarlig, i form af de førnævnte skader på organer. Så hvis man gentester et foster for sygdommen, kan man jo prøve at forebygge den på bedst mulig vis ved hjælp af rigtig kost, altså uden et for højt jernindhold.